Velkommen til webinaret omkring medarbejderen. Mit navn er Rikke, og det er mig, der skal forsøge at gøre jer klogere og inspirere jer den næste times tid omkring medarbejderen. Inden vi går i gang, så bare lige kort om, hvem det er, jeg er i den anden ende, og hvem jeg repræsenterer. Fordi jeg arbejder ved Danmarks Kirkelige Mediecenter, og helt essentielt, så det vi går og er optaget af, det er, at vi gerne vil kommunikere det, du tror på og brænder for. Vi arbejder med at lave kommunikation, men også at levere systemer til kirken, og sådan en overordnet, og jeg tænker, der er nogle af jer, der har hørt den før og set den her slide før, for jeg kan se på deltagerlisten, at vi er så heldige, at der er mange af jer, som er navne, jeg tænker, jeg har set før, både i supporten, men også i andre sammenhænge. Men vi er en fondsejet non-profit organisation, det vil sige, at vi arbejder med at gøre en forskel for jer, og det, der er essentielt for os, det er, at vi gerne vil hjælpe jer med at gøre det, I gerne vil. Vi er cirka 17 medarbejdere. Vi har over 550 hjemmesider. Vi har en support, som jeg kan se ud fra deltagerlisten af, at der er nok en del af jer, der har stiftet bekendtskab med før. Og så forsøger vi selvfølgelig altid at have hjertet på det rette sted i alt, hvad vi går og gør. Med i dag, der er jeg her, og jeg har arbejdet ved DKM i godt 11 år nu. Også udover at lave undervisning, som jeg gør i dag, i form af et webinar, så laver jeg også en del projektledelse, drift og vedligehold af alle de løsninger, vi har, og herunder medarbejdere, som vi skal tale om i dag. Med mig på tasterne har jeg Christian, som jeg tænker også, at der er en del af jer, der har stødt på før, fordi at han er Mr. Support. Men bag tasterne og i røret, når I ringer og skal have hjælp. Og han er også ekspertbruger i medarbejderen, så I har mulighed for at skrive undervejs. Og hvis jeg ikke lige får fanget spørgsmålet, så skal han nok svare på tasterne undervejs også. Programmet for i dag, for den næste lille times tid, det er, at I har selvfølgelig været dygtige til nogle af jer og komme med lidt input, da I tilmeldte jer til, hvad I godt kunne tænke jer, vi skulle tale om. Derudover så har jeg selvfølgelig lyttet lidt på vandrørene på, hvad det er, der vi oplever supporten, der er spørgsmål til, men også kigget lidt på, hvor er det, vi synes, at der er nogle uudnyttede muligheder i systemet, i medarbejderen, som vi godt vil trække lidt frem i lyset. Så er det jo sådan, at medarbejderne er et system, som vi arbejder løbende på sammen med vores samarbejdspartnere, der sidder med udviklingen af det. Og det betyder også, at der er nye ting på vej, og dem vil jeg selvfølgelig gerne give jer et smule kig på. Fordi det kan være godt lige at vide, hvad er det egentlig, der er på vej af muligheder. Så er det sådan, at medarbejderen i sin kerne jo er et kalendersystem, men der er nogle tilkøbsmuligheder, nogle omkringliggende muligheder. Og det er ikke fordi, vi skal ned i en masse detaljer omkring det, men jeg vil godt give jer et indblik i, hvad det kan, i forhold til, at det kunne godt være, at der var nogle af jer, der bagefter tænkte, kunne det være noget for os? Så er der selvfølgelig sat tid af til sidste spørgsmål, men I må også meget gerne undervejs skrive i chatten, så skal Christian og jeg forsøge at få givet svar undervejs. Webinaret optager vi jo, og I får, som vi altid gør, når vi holder webinar, en mail efterfølgende med et link ind til en optagelse fra dagens webinar, som altså også kan gå ind og kigge det igen. Så de ting, jeg viser jer undervejs, hvis I tænker, det kunne godt være, at jeg lige skulle prøve det af, så prøv at holde jer i skinnet, eller være med at lige hoppe over jeres egen kalender og prøve det af, fordi at selvom der er nogen af os, der tænker, at vi er gode til at multitaske, så er det ikke altid, at det faktisk er realiteten. Så følg med her, og så kan man jo se i optagelsen bagefter at sidde og prøve af og spole frem og tilbage, hvis der er noget, man tænker, det skal jeg lige have fod på, hvordan jeg gør. Det første punkt, jeg havde på min dagsorden, det er en af de ting, vi
får en del supporthenvendelser på, og derfor så tænkte vi, at det var relevant at lige at få talt lidt om. Fordi vi har en del henvendelser på det her med, at vi har en ny bruger, der skal oprettelse. Og man vil selvfølgelig altid gerne tage fat i supporten og få hjælp til de her ting. Men det kan jo også være rart at kunne selv. Nu fik jeg da vist lige slidet her. Lidt for meget. Beklager. Sådan der. Og nu tabte jeg lige tråden. Beklager. Men det er svært rart at kunne selv det her med at oprette bruger. Og derfor vil vi godt lige have det med som et punkt på i dag. Også fordi der er også nogle ting at tænke over. Fordi det der jo ofte er tilfældet, det er jo, at der er en, der stopper, og der er en ny en, der skal overtage. Så hvad er den gode måde at gøre det her på? At få oprettet den nye, men også det her med at få fjernet den gamle bruger, hvis det er relevant, og hvordan man håndterer det. Og det er også et af de spørgsmål, der var i tilmeldingerne på, hvordan man nu gør det her. Jeg har lige et par slides her på det nu, og så skal vi selvfølgelig ind og have fingrene i det. Fordi er man i den situation, hvor der er en kollega, der desværre har sagt op og har fundet noget andet at give sig til, så skal man jo have oprettet den nye kollega, man forhåbentlig har fundet frem til, at det så skal være som en bruger inde i medarbejderen. Man skal også have fjernet den gamle kollega. Og vores anbefaling det er, at man starter med at oprette den nye kollega. Og så inden man fjerner den gamle kollega, så er der lige et par ting, vi vil anbefale, man gør. For det første vil sige, brug den her mulighed med at have skabeloner. Altså den her skabelon til aftalen, hvor man kan koble forskellige personer og lokaler på, så man hurtigt lige kan få noget i kalenderen. Der er anbefalingen, at har man brug af dem, så gå lige ind og tjek, at vedkommende man fjerne er en del af de her skabeloner, fordi så får man også lige sat det nye på. Så det ikke er, når man har oprettet 3 ting, at man kommer i tanke om, det her det er da forkert. Derudover, så når man skifter folk ud, så er der jo også noget, I er jo gode til at planlægge fremtiden, en del af jer. Så der er noget med at få erstattet, hvem det egentlig nu faktisk er, der er sat på de enkelte aftaler. Og der er der altså sådan en erstat ressourcefunktionalitet i medarbejderne. Jeg godt lige vil vise jer, hvordan I bruger. Og det er selvfølgelig også det, der er anbefalingen, når man skifter nogen ud. Så når man har styr på de 2 punkter, så kan man sådan set fjerne den gamle bruger ved at fjerne brugerrettighederne. Og det vil selvfølgelig også gerne vise jer, hvordan jeg gør. Og så er det sådan, at i medarbejderen, der kan en bruger være en kontakt, eller man kan have kontakter, og man kan have brugere. Og kontakter kan så opgraderes til brugere, og de kan selvfølgelig også nedgraderes igen til at blot at være kontakter. Men det der er i det, det er, hvis man så har en kollega, der stopper, så kan man fjerne brugeren, så vil vedkommende stadigvæk ligge der som kontakt. Det betyder også, at har man aftaler, hvor man ikke har fået flyttet rundt og sat en ny person på, så bliver de aftaler ved med at ligge der i kalenderen, så man kan se det, og også bagudrettet, hvilket kan være en fordel. Hvis man går ind og sletter kontakten helt, så ryger alle de aftaler, vedkommende har været ene ejer af, altså været den eneste, der har været på. Og det er der jo selvfølgelig både ulemper i, men det, der er vigtigt, det er sådan set, at man er opmærksom på det, så man tager aktiv stilling til, hvad der giver mening i det enkelte sag. En del af at oprette nye brugere, det er egentlig også at tage stilling til, hvad er det så vedkommende skal kunne og have adgang til i kalenderen. Og når man opretter en bruger, så er der nogle brugerroller, og teksten her er ikke, fordi vi skal sidde og snakke ned i alle detaljer, men administratorbrugeren er jo den, der har adgang til alt. Her er det vigtigt at notere sig, at giver man en bruger administratorrollen, så får vedkommende også adgang til feltet følsomme oplysninger. Det er sådan noget, der følger automatisk med administratorrollen. Brugerrollen er den langt de fleste bruger. Det er sådan en helt standard rolle, hvor man har adgang til at oprette aftaler og kan redigere andres osv. Den, der egentlig er basen. Det, man skal være opmærksom på, det er, at den
rolle ikke har adgang til at oprette nye grupper op i kontaktdelen af medarbejderen. Har man brug for det, så kan man enten gøre dem til administratorer, hvis man har nogle brugere, der skal det, eller man kan gå ind og lave sine egne brugerroller. Og det skal jeg nok lige komme forbi ind i medarbejderen også, hvor I finder det henne. En begrænset bruger kan kun redigere egne aftaler, altså oprette, slette og redigere egne aftaler. Det vil sige, at vedkommende ikke kan pille i alt det andet, der ligger i kalenderen. En gæstebruger kan kun kigge ind i kalenderen. Det vil sige, at opretter man bruger med gæst, det kunne fx være en menighedsrådsmedlem, så vedkommende kun kigge ind i kalenderen, men man kan ikke oprette nogen former for aftaler. Følsomme oplysninger er en tillægsrolle. Og det er i det scenarie, hvor man for eksempel har en bruger, der er en helt almindelig bruger, men som også har brug for at se det her felt med følsomme oplysninger, hvor man også kan skrive navn på den, man skal døbe, eller alle de her sådan, ting, oplysninger, man skal passe ekstra godt på i forhold til GDPR-lovgivning. Og der skal man altså lægge den her følsomme oplysninger brugerrolle oven i den en af de overstående roller, det vil sige oven i enten bruger eller begrænset bruger. Til det så har vi Credo, som er sådan en ekstra rolle, som man kan bruge på et tillægsprodukt, man har, som jeg nok skal vise jer lige kort i dag, som handler om håndtering af brugen af frivillige eller løs tilknyttede medarbejdere i forhold til, hvem der tager sig af hvad i forhold til en aktivitet, man har. Men lad os kigge på det i praksis, for det er jo medarbejderen, det handler om. Så nu hopper jeg lige ind i medarbejderen her. Og lige kort, så som I kan se så her, det handler om webinar sogn, det vil sige, at al den data, der er herinde, den er altså fiktiv. Så det er egentlig fiktive navne og aftaler, der ligger her. Og det, jeg gerne vil vise jer, det er det her med opret bruger. Det kræver, at man er administrator. Man kan oprette bruger heroppe under kontakter og grupper. Det er helt enkelt spørgsmål om, at man laver en ny kontakt. Og jeg hopper bare lige her ind og viser mere med det samme. Man sætter et fornavn og et efternavn. Det må vist være så generisk, som det kan blive. Når man har udfyldt de oplysninger, man synes, man har brug for, så kan man gå herover i siden og tilføje bruger. Så ryger man herned, og så skal man så vælge de her brugerroller imellem dem, der allerede er der. Det her, det er de standard brugerroller, der er i systemet. Så kan man, som jeg kort nævnte før, lave sine egne ekstra brugerroller. Og det vil sige, at jeg kan for eksempel vælge, at Camilla her, hun skal være bruger. Jeg tilføjer den. Men Camilla, hun har faktisk også brug for at kunne se de her følsomme oplysninger. Så jeg sætter lige den på som en tillægsrolle også her. Når jeg har gjort det, nu har jeg ikke udfyldt en e-mailadresse, men ellers vil den stå her, og så kan jeg trykke send invitation. Det, der så er i det, det er, at vedkommende har 48 timer til at oprette den her invitation. Og gør vedkommende det ikke inden for de 48 timer, så er den altså udløbet, og det er sikkerhedsmæssige årsager. Så kan man altså åbne Camilla op igen og trykke på send invitation-knappen igen, hvis vedkommende ikke lige fik gjort det i tiden. Nu vil jeg bare lige lade være med at oprette Camilla her, fordi jeg har jo ikke udfyldt alt, hvad jeg skal bruge her. Er man administrator, så har man også, svensknøglen herovre administrationen, hvor man kan gå ind og kigge på de her brugere. Og herinde under brugerindstillinger, der har vi noget, der hedder brugeroversigt. Allerøverst her, der ligger der en sorteringsmulighed. Det vil sige, at jeg vælger, at den her, den står på som standard, så får jeg hele listen af brugere, der har adgang her. Men jeg kunne for eksempel også bare gå ind og sige, at jeg vil kun se dem, der er brugere. Det jeg som administrator kan bruge det til, det er, at jeg faktisk kan fortælle mine kolleger, hvis de har glemt, hvad deres brugernavn er. For den står faktisk fint her i oversigten her. Jeg kan også se, at Peter Jensen, ham har jeg oprettet som bruger, men han har, eller sendt en invitation til, men han har faktisk ikke fået oprettet sig, for der er ikke noget brugernavn.
Jeg har også mulighed for at se, hvilke adgangsbrugerroller de har herovre. Og jeg kan faktisk også gå hen direkte herind fra og gå ind for at redigere i Margrethe, hvis jeg skal have fat i hende og have tilføjet en brugerrolle på hende. Eller fjernet hende. Fordi det er også noget af det, jeg lovede jer, det var, at hvis jeg skal fjerne en bruger, så er der altså her inde under fjern bruger, at man gør det. Og fjerner en bruger, så bliver vedkommende stadigvæk ved med at være en kontakt. Det var nemlig også et af spørgsmålene til webbet blandt deltagerne. Og det betyder, at når jeg har været inde og gøre det, så vil Margrethe stadigvæk ligge på listen her. Hvis jeg så skal af med Margrethe helt, så skal jeg slette hende herudefra, altså markere hende og trykke på slet her. Det man så skal være opmærksom på, det var, som jeg sagde tidligere, så ryger alle de aftaler fra kalenderen, hvor Margrethe var ene ejer af aftalen. Så det skal man lige tænke sig lidt om, inden man gør. Og i min verden, så sker der sådan set ikke noget ved, at Margrethe ligger her som en kontakt. Hun har ikke adgang til systemet, når hun først er blevet fjernet herindefra som bruger. Så hvis det øjeblik, jeg har trykket på den her over og trykket fjern bruger, så har hun altså ikke adgang mere, men hun vil figurere på listen her. Jeg konsulterer lige med min huskeliste her på, hvad det var, jeg gerne ville huske at fortælle jer om det her. Jo, det var lige en lille note også om det her med brugerstyring. Hvis I har kollegaer, der har glemt deres bruger, så er det jo navn, så kan I jo som sagt se det i en listen. Hvis de har glemt deres kode, så er der jo, når man logger ind, sådan en funktionalitet til, at man lige kan klikke på glemt adgangskode. Så skal man indtaste nogle oplysninger, så får man en mail eller en sms, afhængig af, hvad man vælger, hvor man altså får sådan en token, en lille kode, man så skal taste ind bagefter, og så kan man få lov at nulstille sin kode. Ellers så kan man også altid tage fat i os, hvis det er i åbningstiden, eller sender os en mail, så kan vi selvfølgelig også altid nulstille adgangskoder. Men det er selvfølgelig lettest for jer at bruge den anden funktionalitet, fordi den er selvfølgelig tilgængelig døgnet rundt, mens vi andre vi går hjem fra arbejde en gang imellem. Så nævnte jeg det her med, at man skulle tjekke, om vedkommende var en del af en skabelon, hvis man bruger de her skabelon. De ligger også herinde i administrationen. Og inde under organisation, der ligger der noget, der hedder skabeloner. Her kan man jo oprette de skabeloner, man har brug for, og det, der er interessant, det er jo selvfølgelig, at man får tjekket, hvis jeg gerne vil fjerne en person, at vedkommende ikke ligger her. Nu har jeg faktisk ikke nogen, hvor der er sat en bestemt person på, men her har jeg Anne, ikke også? Så hvis jeg vil slette Anne, så skal jeg anbefale, at man går herind og sletter Anne først, og lige tager stilling til, om der så er en anden en, der skal på skabelon, for det er jo typisk noget, man bruger, fordi at man har en eller anden form for bemanding, man skal have til at gå op på for eksempel en kirkelig handling. Derudover, så hvis jeg går ind i kalenderen, så har jeg en fornemmelse af, at der ikke er så mange, der bruger den her erstat-ressource. Og den er nemlig også super smart, fordi hvis jeg nu for eksempel siger, at Margrethe, hun stopper, så kan jeg gå ind og sige, at det er Peter Jensen, der skal overtage. Så kan jeg altså gå ind og søge i en periode og sige, fra den første, så bladrer vi lige godt frem til den første her, og nu er der jo ikke så meget af den her testkalender her. Der får jeg de her aftaler, hvor Margrethe hun er på. Og så vil den også vise, hvis der er konflikter, altså hvis Peter Jensen han faktisk er booket til noget andet tidsrummet. Men så vil jeg simpelthen kunne gå ind og vælge dem alle sammen, og så erstatte. Og så bliver Peter Jensen altså erstattet som kontakt på de aftaler her, i stedet for Margrethe. Så det er også, synes jeg, et super lækker værktøj til at komme igennem en masse justeringer, uden at man skal ind og finde de enkelte aftaler inde i kalenderen på de enkelte datoer. En ting mere, jeg gerne vil vise jer i forhold
til det her med at håndtere kalenderen, det er brugen af favoritter. Det er faktisk også noget af det, der lidt er blevet spurgt til. Det der med hurtigt at kunne oprette nogle aftaler med nogle bestemte personer. Og der er jo, som jeg håber, I er bekendt med, jo en del forskellige muligheder. Nu har jeg jo nævnt de her skabeloner, man kan have. Og I så dem også ganske kort lige før, man altså let kan bruge til at kunne trække ind, og så er der sat noget prædefineret på, hvem der gør det. En anden vej til Rom, så at sige, det er at bruge favoritter. Og jeg har en række favoritter til at ligge heroppe, og de kan noget forskelligt. Eller de kan bruges i forskellige scenarier. Det, der er smart, det er, at, og det er jo afhængigt af, hvordan man bruger kalenderen, hvad det er, man sidder og laver, hvad ens rolle er og arbejdsopgaver. Men jeg har for eksempel en favorit her, der hedder præster, og klikker på den, så får jeg altså vist, hvad der er i alle præsternes kalender. Det vil sige, at jeg ikke skal herned under mine brugere. Nu har jeg delt min kalender heroppe i præster. Det er jo noget, man kan gøre heroppe under indstillingerne. Der kan man vælge, om den skal sortere på funktion. Og det skal man selvfølgelig have sat op, have givet de enkelte medarbejdere en funktion. Altså om man er præst, eller graver, eller organist osv. Så i stedet for, at jeg skal have ind og finde alle præsternes kalender og se, hvad der foregår i dem, så har jeg altså en favorit her, der hedder præster. Og den kan jeg klikke på, og så får jeg vist alt, hvad de har i kalenderen, og ikke alt det andet, der foregår. Og jeg kan altså også folde den ud her, så kan jeg faktisk se, hvad det er for nogle personer, der er på spil her. Jeg kan også nøjes med at se, hvad der ligger her ved Anders. På samme måde, så kunne jeg have en, der hedder bisættelse. Der kan I se, at jeg faktisk også på sådan en favorit kan koble et lokale på. Og det smarte, det er jo, at her har man noget bisættelse her, så får jeg jo faktisk et overblik nu over, hvornår noget kan lade sig gøre, hvis der er en, der ringer og siger, desværre, så skal vi have sådan en her i kalenderen. Så der vil man altså have mulighed for ligesom at få et hurtigt overblik. Noget af det, der er super smart ved de her favoritter, det er, at de også arbejder sammen med appen. Det vil sige, at de favoritter, I så før, jeg har i min kalender her, det er faktisk også de favoritter, jeg har til at ligge her i min startskærm på appen. Og det betyder, at klikker jeg ind her på bisættelse, så er det altså de ressourcer, jeg har valgt. Det var 3 personer og et lokale, jeg har valgt på den. Så er der altså det, jeg får vist, og det betyder, at jeg faktisk så også nu har mulighed for at se med den favoritkombination, jeg har der, at er alle så ledige på det tidspunkt, jeg gerne vil have det. Og booker jeg ind her, så vil vedkommende her direkte gå ind i min kalender her og laver en ny aftale, så vil de her ressourcer nemlig faktisk også allerede være koblet på aftalen. Og det samme gør så faktisk nemlig også gældende, hvis jeg bruger webversion, altså computerversion af medarbejderen. Det betyder, at laver jeg en aftale her i bisættelse. Nu hopper jeg bare lige herind, fordi jeg vil ikke oprette en masse, jeg vil bare gerne vise jer, hvad det kan. Så går vi her ind under ressourceplanlægning, og så vil I kunne se, at så er der allerede sat en masse ressourcer på. Så det er også en måde at let hurtigt få sat de her ressourcer på, og kan få overblik over, om ting er muligt, og samtidig let booke ting ind på en gruppe af personer, eller ressourcer rettere sagt, fordi det kan jo også gælde lokaler. Så noget af det, der er i det er jo selvfølgelig også at vide, hvordan laver jeg de her favoritter. Og det kunne være, at jeg skulle lave en favorit, hvor jeg gerne ville have kirken. Så nu går jeg ned og finder de enkelte ressourcer hernede i min oversigt. Jeg vil gerne bruge kirken. Jeg vil gerne bruge en præst. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil faktisk bruge, jeg vil gerne bruge min kirkekulturmedarbejder. Og jeg vil gerne bruge min organist.
Bemærk, og det kan I ikke rigtig se, men jeg holder kontrol inde, når jeg trykker på de enkelte ressourcer herude i oversigten, altså kontroltasten på mit tastatur. Så kan I se, at nu har den markeret de 3 her, og det betyder også, det den viser. Hvis vi lige går til en dagsvisning her, så vil jeg altså kunne se, at nu viser den kirken her, og den viser Anders og Thomas og Annes kalender. Så kan jeg nu højreklik herude på en af dem, og sige tilføj til favoritter. Så kan I se, at den har allerede puttet på her, og har jeg nu ikke fået alt med, så kan jeg selvfølgelig søge og tilføje noget mere, og så kan jeg give min favorit et navn, K, og gemme og lukke. Så dukker den altså op heroppe, så jeg kan bruge den, både til at se, hvad der foregår i de enkelte kalender, og til at, hvis jeg opretter her, så bliver de her aftaler, de her ressourcer, som jeg valgte ud, altså Anders, Anne, Thomas og kirken, booket med det samme. Det smarte ved det her, det er, at den her favorit, den dukker op på min app også, så jeg også her let kan booke. Og så tjekker jeg lige, for jeg har faktisk lige fået fjernet min skærm, om der er nogle spørgsmål. Det ser det ikke ud til. Fordi så tænker jeg, at vi skal prøve at hoppe herover. Fordi jeg vil også gerne give jer en mundsmag på, hvad der er på vej. Og det er stort og småt. Der er en hel pakke af ting på vej ud, og jeg kan desværre ikke give jer en endelig dato for, hvornår det kommer. Jeg håber, det er i løbet af de næste 14 dage. Men jeg kan ikke love det, fordi at det kommer lidt an på, om alt bliver testet OK i sidste ende, og hvor lang tid der lige, hvis der dukker nogle fejl op, hvad der så er af justeringer. Ind i småtingssagerne, det er, at når vi ruller den næste opdatering af systemet ud, og det er jo noget, der bare sker automatisk, når I logger på, så vil der dukke et nyt ikon op i øverst, når I er logget ind i medarbejderen i højre hjørne, altså på computerversionen af systemet, med et link til vores supportside. Så det er sådan helt lavpraktisk spørgsmål om, at vi gerne lige vil sikre os, at alle brugere ved, at de let kan finde vej ind til at få hjælp. I den lidt mere interessante genre, så har vi en ændring, en ny mulighed på vej, som er drevet af feedback fra jer af, fordi vi har fået en del forespørgsel på muligheden for at slippe for at have ejeren af aftalen vist ude på kalenderoversigten. Det bliver en indstilling, man selv vælger til og fra på hos den enkelte. Ligesom der er andre indstillingsmuligheder for, hvordan ens kalenderoversigt ser ud. Det står på engelsk, og det er simpelthen fordi, vi stadigvæk er i udvikling på det. Men allernederst her på skærmbilledet, der er der noget, der hedder Show Appointment Owner, og den kan man altså slå fra. Og der er også lige lavet 2 små visninger af, hvordan det ser ud. Altså, at man i oversigten ikke længere får vist, hvem det er, der ejer aftalen. Og det kan være en stor fordel, hvis man har rigtig meget i sin kalender, fordi så bliver det noget lettere at overskue det hele. Nu prøver jeg lige at hoppe tilbage i kalenderen her og tager en ugevisning her. Så er det altså alle de her, hvor der står navne på her, som man slipper for. Det, man skal være opmærksom på, det er selvfølgelig sådan noget som fridage, fordi fjerner man ejeren der, så kan der være noget med, at det måske ikke er helt sigende. Men som sagt, så er det en funktion, der ikke er ude nu, men når den kommer, så kan man jo få justeret til, hvis der er behov for det. En anden større feature, der er på vej til medarbejderen, det er mulighed for at dele en begivenhed til Facebook. Der er nogle ting, der skal forudsætninger for, at man kommer til at kunne gøre det. Jeg kan se på skærmbilledet her, at her er den faktisk sådan helt nedtonet. Det er fordi, at jeg kan faktisk ikke slå det her til endnu. Fordi for at man kan dele på Facebook, så det man deler
Det er ikke sådan, at den går ind og opretter en hel begivenhed inde på Facebook. Altså det her med, at man på Facebook kan oprette begivenheder. Det, den lægger ind på Facebook, det er et link. Det vil sige titlen på begivenheden. Det er lidt brødtekst. Og så er det selvfølgelig dato og tidspunkt og billede. Og så kan man klikke ind, og det man så, når man videre så på den fra Facebook, og så ryger man altså ind på aftalen inde på hjemmesiden. Og det jeg gerne vil frem til, for at man overhovedet kan lave det her del til Facebook, så kræver det, at man har en 3S hjemmeside ved os. Og så kræver det, at man inde i sin 3S hjemmeside laver noget opsætning, fordi at man skal simpelthen koble sin Facebook-side og 3S hjemmesiden sammen, for at man ligesom åbner op for, at der kan skydes noget automatisk afsted til Facebook, så man altså ikke skal ind manuelt og gøre det, men bare kan klikke af på nogle felter her. Der skal nok, når vi har driftet ud, ligge en vejledning til, hvordan vi gør det her. Det er bare, som sagt, lige for, at I kan få en forsmag på, hvad der er på vej. Når man har koblet sin 3S hjemmeside og Facebook, så får man altså mulighed for herinde at åbne op her til, at jeg vil publicere til Facebook. Og så kan man selvfølgelig vælge, om det er noget, der skal postes på Facebook med det samme, eller om det er noget, man gerne vil tidsstyre, altså time, fordi nu er man faktisk ude i god tid med noget planlægning. Og man gerne måske bare en uge eller 2 uger før vil minde sine følgere på sin Facebook-side om, at man altså har det her fantastiske arrangement, som man synes, de skal dukke op til. Og bare lige et kort skærmbillede på det her, jeg nævnte med, at man altså skal forbinde sin 3S hjemmeside og Facebook-siden med hinanden. Og der kommer simpelthen ind i indstillingerne på hjemmesidens backend en knap til det, hvor man skal logge ind og koble ting sammen. Og det skal selvfølgelig kun gøres én gang, og derefter så kører det her. Så en anden ting, eller 2 andre ting, der kommer her. De kvikke af, jeg kan nok gennemskue, hvad det er for 2 ting, der er på spil her, fordi det er de 2 ting, der står på engelsk, fordi det kommer fra vores udviklingssite, altså ikke ude i drift endnu. Det er, og oppe i toppen, der er der et lille flueben, man kan sætte, der hedder Hide End Time. Skjult sluttidspunkt kommer den til at hedde på dansk. Så man altså kan definere, at over på hjemmesiden, der skal den ikke vise sluttidspunkter. Det var faktisk også en af de feedbacks, der kom fra tilmeldingerne. Det var, at det ville være dejligt, hvis man kunne det her indefra. Og det kommer lige om lidt, så man kan det. Så man altså kan vinge det af, og det er jo for eksempel på koncerter eller gudstjenester og lignende, hvor man synes, at det giver mening, at man ude på selve hjemmesiden kun viser et starttidspunkt på aftalen. På begivenheden. Den anden del, det er, at man kan sætte en kontaktperson på en aftale, når man publicerer det over mod hjemmesiden. Og hvis vi tager næste slide her, så giver det måske lidt bedre mening. Fordi så vil man altså, som I kan se på de 2 skærmbilleder til venstre, og der har jeg altså vist de 2 forskellige kalendervisninger, vi har at gøre med, når vi har en 3S hjemmeside. Der har man altså simpelthen mulighed for at sætte på, hvem der er kontaktperson. Det kunne være ved en gudstjeneste, det kunne der være præsten, det kunne være babysalmsang, så var det kirkekulturmedarbejderen. Men altså navnet på den, der ligesom har ansvar for den her aktivitet eller begivenhed. Og det bliver altså simpelthen et spørgsmål om, at når man publicerer til web, så kan man altså sætte sådan en kontaktperson på et nyt felt. Og her i nederste højre, der kan I se på skærmbilledet, at der har jeg sat mig selv på hernede. Og så kan man selvfølgelig fjerne sig selv og tilføje en anden. Man kan kun have én på. Så kan I se, at på mine skærmbilleder, så har jeg faktisk også en adresse på, hvor det her foregår. Og det er altså taget fra lokalet. Det vil sige, at går man ind i indstillingerne, og det kræver selvfølgelig, at man er administrator i medarbejderen, og går ind og finder det enkelte lokale herinde under lokaler, så kan man finde feltet, der hedder publicere navn, hvor man altså kan sætte adressen på.
Jeg vil anbefale, at man tænker lidt over, at den ikke bliver for lang, og det er simpelthen et spørgsmål om, at det bliver pænt og ikke går i 2 linjer og så videre, men at man prøver at komprimere det lidt. I princippet kunne der godt bare have stået Kirkevej 2 her. Så det kan man altså sætte på de enkelte lokaler, og så kommer det altså automatisk på aftalerne. Det her med at få vist det her over på hjemmesiden, det styrer man inde i hjemmesiden. Har man ikke valgt det til, så viser den jo på en kalenderbegivenhed. Nu hopper vi lige tilbage her, så i stedet viser den selvfølgelig begivenhedens navn, og så viser den en lille koncentrattekst, indledende tekst på, hvad aktiviteten handler om. Men der kan man simpelthen gå ind i indstillingerne under udseende og kalender, og så kan man slå det til. Man kan slå det til i 2 niveauer. Man kan vælge at slå det til kun, når man klikker ind på en begivenhed, altså på en detaljeret visning af begivenheden. Så kan man altså gå derind og slå det til her. Det er det, vi får vist her. Og vinger med den anden af her, så var det altså det, vi kiggede på før, hvor vi altså også får det med ude i oversigten. Det kræver selvfølgelig 2 ting, og det er, at I får sat de der publicere navne på jeres lokaler, og at når vi har driftet det her med, at man kan sætte en kontakt på, at I også får det sat på. Det var lidt opsamling på, hvad der er på vej, og det er jo ikke sådan, vi stopper der. Der kommer selvfølgelig, når vi først er derude, så går vi i gang med nye ting. Og meld altid ind til os, hvis der er noget, I mangler eller drømmer om. Vi har en masse ting. Vi har selvfølgelig altid masser af ambitioner om, hvad vi godt kunne tænke os. Så der er allerede en masse ting sat i kø, der skal laves. Men jeres feedback er uvurderlig for os i forhold til at lave et system, der passer lige nøjagtigt til jeres behov. Så vil jeg godt lige kort vise jer, hvad medarbejderen også kan i form af tilkøbsprodukter, tillæg. Altså man kan se medarbejderen som en form for kerne, og derudover så kan man koble noget ekstra på. Man kan koble det, der hedder gudstjenesteplanlægger på, som jeg godt lige ganske kort vil vise jer, fordi det der med lige at se det, gør måske, at det giver lidt bedre mening. Så vil jeg gerne bare lige kort nævne varmestyringen, altså det her med at kunne få medarbejderen til at styre, hvornår der er varme på lokaler. Det de fleste gør, det er, at det er kirken, det drejer sig om, at man får koblet op på kirkens varmestyringsanlæg, så det øjeblik, der er booket noget ind i kirken som lokale i medarbejderen, så ved varmestyringsanlægget, at den skal tænde for varmen i det tidsrum. Det afhænger af, det vi leverer, det er muligheden for, at den ligesom kan varmestyringsanlægget kan tale sammen med medarbejderen. Det betyder selvfølgelig, at det varmestyring, I har, det varmeanlæg, I har, skal kunne tale sammen med et andet system. Og det kommer vi ikke at fikse for jer, men vi har rigtig gode erfaringer med at sætte det op sammen med en række forskellige leverandører. Og vi ved jo, det er forskelligt, hvad man har, så det er noget med at tage fat i og sige, vi har sådan og sådan, og vi kunne godt tænke os, hvad har vi af muligheder? Så tager vi en snak om det. Og så har vi Credo, som er en frivillighedsapp, som jeg også bare lige kort vil vise jer nogle billeder på, hvad det er for noget. Og så har vi mulighed for at integrere til Office 365. Det er altså, hvis man har i den enkelte kirke har valgt som mail-løsning en helt egen Office 365 løsning. De fleste af dem, jeg kan se på deltagerlisten i dag, har jo sådan en mailadresse, der kommer fra KM, altså @km.dk. Og der kan vi altså ikke helt på samme måde synkronisere. Det, der giver mening, det er, hvis man har valgt i den enkelte kirke at købe en egen Office 365 pakke til alle medarbejdere, så giver det altså mening at få integreret op mod, så man altså har mulighed for egentlig at bruge Outlook til kalenderen til rigtig meget. Og så snakker den altså begge veje, det vil sige, at du kan arbejde i medarbejderen på ting i kalenderen,
og du kan arbejde i Outlook på tingkalenderen, så forekommer det begge steder. For alt det her, så gælder det selvfølgelig, at det er min kollega Niels, I skal tage fat i, hvis det er noget, I kunne være interesseret i, eller gerne vil høre noget mere om. Men som sagt, så vil jeg godt lige kort vise jer, hvad gudstjenesteplanlæggeren er, og hvad den kan. Gudstjenesteplanlæggeren er tænkt til enkelte centrale medarbejdere, der laver rigtig meget kalendergymnastik. Den ligger herude som en menupunkt, som man har adgang til, hvis man har fået, man får vist noget, hvis man har fået licensen til det. Det den kan, det er, at jeg i den her oversigt, og nu har jeg lavet lidt tv-køkken, det vil sige, at jeg har oprettet en del i forvejen, men det er, at jeg har her en hel række gudstjenester vist med dato og tidspunkt og sted, og jeg kan lave CU-nummer og så videre, og alt det her med at få vist, det kan jeg slå til fra med, hvor meget af det, jeg vil have vist her. Så har jeg valgt på de her, jeg har oprettet her, at i den her sammenhæng, så har jeg brug for, at der på hver gudstjeneste dukker en præst, en kirkesanger, en organist og en kirketjener op. Og så kan I se, at der er en del af dem, hvor jeg faktisk har defineret, hvem der skal dukke op. Men jeg har også en del her, hvor det ikke er defineret endnu frem i tiden, hvem det faktisk er, der tager den enkelte handling. Så det vil sige, at jeg kan gå herned, og så kan jeg sige, jamen her den 11. i anden, der er der altså Anders, der er den som præst. Jeg kan gå herover og sige, at det er Mille, der skal være kirkesanger og organist og så videre. Det, der er smart, det er, I kan se her faktisk, nu gik jeg herover og tog organisten. Den melder faktisk en rød her ved Anne, og det betyder, at hun er booket til noget andet på det her tidspunkt. Så vil jeg kunne gå ind og vælge alle personer og finde en anden. Tænker jeg har ikke lige en anden organist i hånden, så der er noget, der siger mig, at måske skal jeg flytte mit tidspunkt i stedet for. Så hvis nu jeg flytter det bliver lidt alternativ her, og flytter min gudstjeneste til klokken 14, så skal I bare se, så bliver Anne lige pludselig ledig. Så det er sådan et værktøj til, at jeg også kan have et overblik over, hvem der dukker op til hvad. Det er super relevant, hvis man sådan har en lidt større medarbejderstab, man skal have jongleret. Så kan man gå ind og lave en ny gudstjenesteplan her. Det er jo i virkeligheden det, der jeg har gjort for at oprette de her. Og alle de her aftaler, de figurerer selvfølgelig også over i kalenderen som helt almindelige kalenderaftaler. Det vil sige, at går jeg ind her den 29.10., så kan jeg selvfølgelig finde den aftale. Den ligger lige her. Og kan redigere den fuldstændig som en normal aftale. Det smarte det er, at jeg får det på den her liste, hvor jeg har overblikket over bemandingen her. Og jeg kan jo selvfølgelig gå ind og lave en ny gudstjenesteplan. Der er sådan nogle prædefinerede forslag til, hvad det kan hedde, men nu laver jeg en børnegudstjeneste. Jeg kan give den en label, jeg har som også en, der hedder børnegudstjeneste. Det skal foregå i kirken. Det her, det er med hvilke lokaler, der er tilgængelige. Det er simpelthen også noget, man kan indstille inde i indstillingen som administrator. Så kan jeg bare lave en enkelt, men jeg kan også gå ind og sige, at det her børnegudstjeneste, det forekommer hver 4. uge på en søndag. Og det skal ligge klokken 15:30 søndag eftermiddag. Det er en gudstjeneste. Så kan jeg gå ind og sige, jamen til en gudstjeneste, der skal have en præst. Gør jeg ikke mere nu, så er det kun funktionen præst, der kommer på. Men jeg kan også sige, at det er altid Margrethe, der har dem. Og på samme måde kan jeg selvfølgelig så også tilføje organist og kirketjener. Sådan der. Og så har jeg selvfølgelig også en periode, den opretter dem på. Og hvis jeg så gemmer her, så opretter den altså simpelthen hver 4. søndag nu en masse børnegudstjenester. Nu kan I se, nu popper de op her ind imellem alle de andre her. Og ligger her og er tilføjet de enkelte ressourcer. Det var bare lige kort, lige et lille indblik i, hvad den her gudstjeneste planlægger er for en størrelse.
Derudover så har vi Credo, som er en app, som snakker sammen med medarbejderen, som man kan bruge, når man har frivillige, man skal have koordineret. Og det kan være i alle mulige kontekster. Det er alt fra her på skærmbilledet, der kan I se, det er en kirkesanger. Det kunne være korpiger, der synger til gudstjeneste. Det kunne være rundvisere, frivillige, der håndterer delen af en gudstjeneste, altså tager sig af, laver børnekirke under en almindelig gudstjeneste om søndagen, fordi det ved vi, det er tit og ofte noget, der bliver koordineret på nogle mails eller i en messengergruppe, alle mulige steder. Men det smarte ved den her funktion, der hedder Credo, det er, at her får I trukket det ind, så I faktisk har oplysningerne i medarbejderen, og de frivillige de kan altså så bruge den her app, der hedder Credo. Og skærmbilledet her viser den første, den viser det, man åbner op på, når man åbner appen. Og man kan se den næste aftale, som Christian her, han har, hvor han skal dukke op til. Han har lovet, at han står skud for, at det er ham, der er den. Man kan klikke ind i en aftale og stille spørgsmål, det vil sige, at man kan koordinere ting. Jeg er lidt i tvivl om, hvem der skal medbringe en kage, eller jeg medbringer en kage, eller hvad nu det kan være. Og det, der så er essentielt, det er, at man har et torv, hvor man ligesom kan lægge aftaler ud og sige, her har vi brug for en frivillig, men det kunne også være en frivillig, der faktisk allerede er sagt, jeg skal nok tage mig af det der børnekirke søndag den og den. Og så ringer svigermor og siger, hun inviterer til fødselsdag, og det kan jeg desværre ikke lige helt undsige mig, så derfor bliver jeg nødt til at melde fra. Så kan jeg altså åbne min app op, smide den her børnekirke aftale ud på torvet, og så er der altså mulighed for, at de andre kan samle den op. Og det foregår selvfølgelig med en række notifikationer via appen på telefonen. Og så kan man altså de frivillige internt bytte, uden at man som medarbejder af kirken skal sidde og koordinere det her, men kan følge med på sidelinjen. Så det var også bare lige et indblik i sådan en ting, som også kan købes til medarbejderne, som kunne give mening for nogen. Den der. Alle de her tilkøbsting kan I tage fat i, og høre mere om. Og det er jo noget, man så bestiller, hvis man tænker, der er relevant, og man kan også få lavet aftaler med os om at få en demonstration eller en prøveperiode osv., så man kan se, om det er noget for og giver mening. Altså lige bortset fra varmestyring, det laver vi ikke demo på, men derudover så står vi selvfølgelig klar med en masse afklaring på spørgsmål og hvad der er muligt. Derudover så har I selvfølgelig altid mulighed for at tage fat i supporten, og det gælder jo alle, der bruger medarbejderen, at har man et eller andet, man ikke lige kan gennemskue, noget der driller, så kan man skrive eller ringe til os og få hjælp. Både til ting, sådan konkrete tekniske ting, men også som sparringspartner på, hvis nu vi gerne vil sådan og sådan, hvilken en af de her forskellige smarte måder til at lave begivenheder lette på, giver det mening, at vi bruger i det her scenarie. Så inden vi hopper til spørgsmål, så lige en lille kort reklame for de næste 2 webinarer, vi afholder. Det næste, det er tirsdag den 7. november, det vil sige om ikke så længe. Der har vi et pendant til det her webinar, nemlig vores 3S-webinar. Så hvis I sidder af webmaster, så skynd jer ind og tilmeld jer, så får I også der lidt tips og tricks, og også lidt forsmag på, hvad der er på vej. Og det næste, vi har, det er igen en alt for længe, hvor det er praktiske idéer til at optimere din hjemmesides indhold. Det er også inspirationswebinar til, hvis man er webmaster, til at
få optimeret indhold på hjemmesiden. Og det er både på indhold, men også på det visuelle udtryk. Der skal nok i vores mail til efterfølgende være et link til at kunne tilmelde sig de her webinarer, og ellers så er de altså også at finde inde på vores hjemmeside. Fordi ellers så tænker jeg, at vi er der, hvor det er tid til spørgsmål. Så fyr endelig løs, hvis der er noget, der er jeg på sinde, eller noget, I tænkte, det her vil jeg bare mega gerne, at der var kommet svar på i dag, så er det tid til at få skudt et spørgsmål afsted i chatten her. Vibeke, du spørger i forhold til det her med at kunne læse mere om Credo. Der står der er simpelthen inde på vores hjemmeside en side om det. Og ellers så ringer vi selvfølgelig gerne til dig og informerer dig lidt mere om det. Så skriv endelig, hvis det giver mening, så får jeg flux en af mine kollegaer til at læse om det. Jeg kan se, at Christian også har været sød til lige at smide et link ind til dig. Eller til jer alle sammen. Så skal jeg høre, jeg sidder lige og kigger på, om der er nogle spørgsmål, jeg har misset, mens jeg har snakket. Kan man lave kalenderaftale? Når man laver kalender, så kan man eventuelt sende besked direkte, eller skal man sende ekstern mail med info om, at der nu er planlagt en begravelse? Der er jo i medarbejderen 2 notifikationsmuligheder, når vi opretter aftaler. Som udgangspunkt, så gør den ikke noget automatisk. Det vil sige, at man altså skal selv vælge det til. Men når vi har, nu er det for eksempel meget højaktuelt på sådan en begravelse her, og nu får vi se her, jeg har jo faktisk ikke helt valgt, nu kobler jeg lige på, så der faktisk er nogle bestemte personer her på. Det bliver meget tilfældigt her. Når jeg har personer på herinde, så har jeg mulighed for at notificere dem på den måde, at de kan melde til og fra, altså sige, ja, det kan jeg godt, eller nej, det kan jeg ikke, ved at bruge den funktion, der ligger herinde under ressourceplanlægning. Og skal jeg gøre det til alle, så kan jeg så vinge af heroppe, og der kan jeg enten vælge at sende en e-mail eller sende en sms. Så får de en mail, hvor de skal sige ja eller nej, og du får notifikation om, hvad de har valgt, og man kan også i aftaleoversigten og også i oversigten her se, at nu har de accepteret eller afslået. Den anden mulighed, det er, som du siger, det her med, at man enten sender en e-mail eller en sms. Det her det er ikke bare en notifikation om, at det her det er tilføjet folks kalender. Det vil sige, at de får ikke muligheden for at sige ja eller nej. Og det er lidt forskelligt, hvad der giver mening. Jeg håber, det giver mening i forhold til det her med at give info om, at man har oprettet en aftale. Og så skal jeg lige se her. Du spørger Christina i forhold til, om man kan tilføje eksterne deltagere, altså vikarer, der ikke er brugere i kalenderen. Og det kan du selvfølgelig. Du kan både tilføje dem her, så I også alle sammen kan se på en aftale. Nu har jeg ikke nogen, jeg tror ikke, jeg har nogen kontakter, der ikke er oprettet som bruger, men altså jeg kan gå ind og søge efter en kontakt. Nu kan jeg lige søge så her, så får jeg. Og så går jeg i princippet tilføje Yvonne her. Og når jeg så sender e-mail,
så kan jeg selvfølgelig sende afsted til hende også. Og jeg kunne også, hvis det var et spørgsmål om, jeg gerne ville notificere en kollega om, at som ikke skal deltage, men så har brug for at vide, at nu er det her, altså den her bisættelse for eksempel faldet på plads, og vedkommende, der sidder på kontoret, så har brug for at lige at vide, at det er planlagt og er der, man skal ikke deltage, så kan man sådan set også tilføje vedkommende herinde og sige, at vedkommende får en notifikation om, at det her er sat i kalenderen. Så spørger du, Ulla, i forhold til det her med at benytte Enter i stedet for at skulle bruge mus. Er det på vej? Jeg ved ikke lige helt, i hvilken kontekst det er det her med at kunne trykke Enter, om det er, når du skal gemme, eller hvordan det er. Men vores samarbejdspartnere, som arbejder med det her udvikling af medarbejderen, de har faktisk sådan et større projekt i gang i forhold til det her med at gøre det håndterbart, også i forhold til webtilgængelighed. Altså det her med, at man skal kunne bruge tastaturgenveje og så videre rundt omkring i systemet, altså kunne navigere uden at kunne skulle trykke på bestemte ting på skærmen. Så det ved jeg, de arbejder med. Om det, du lige spørger til, bliver løst af det, det kan jeg ikke lige ud for det, du spørger om gennemskue. Men det er noget, der er fokus på i hvert fald, det her med at gøre det muligt at kunne tabe sig rundt i systemet og så videre. De har simpelthen, jeg fik en mail fra dem sidste uge, hvor de billeder af, at de sad med bind for øjnene og forsøgte at navigere rundt i systemet. Jeg håber, det gav svar på spørgsmålet. Og så skal jeg lige se, om der er flere uafklarede spørgsmål. Jeg håber, Christina, du får svar på de spørgsmål, du havde. Sletning af grupper, spørger Ulla om. Så det er altså grupper inde i... Nu skal jeg lige se om jeg opretter slet rigtig mange grupper, og det er lidt tungt at slette en gruppe, fordi man ikke kan slette alle deltagere på en gang. Skal slette enkeltvis. Det vil sige, at det du snakker om, det er altså, når du går herop i kontakter og grupper, og har en gruppe her, hvor du gerne vil af med nogle deltagere i en gruppe. Og du kan ikke gøre sådan her for at slette. Sådan der. Så er de væk. Var det det, du spurgte til? Og så kan jeg selvfølgelig også gå ind og tage skraldespanden her på gruppen bagefter. Og komme helt af med den. Og det er, når de ikke er, når der også ligger brugere blandt gruppemedlemmerne. Og jeg, som Christian han siger, prøver på at ringe til supporten, så prøver vi at kigge på det, for det burde altså kunne lade sig gøre. Og det er jo generelt, at hvis I har nogle former for ting, I tænker, der driller jer, eller noget, I ikke kan gennemskue, så ring til os. Vi vil så gerne hjælpe jer. Fordi at, det er den bedste måde, vi kan sikre os, at I er glade for systemet og bliver ved med at bruge det. Jeg har sådan lige helt kort, og det er egentlig bare for, at I får slidesene med ud. Nogle tips og tricks, som vi har vist på tidligere webinarer, som jeg lige lægger med også på for eksempel det her med at kunne oprette en ny aftale og bruge en genvej.
Så der ligger lige lidt tips og tricks, fordi ellers så tænker jeg, at jeg lige vil sige tak for i dag. Jeg bliver hængende nu, hvis der er flere, der sidder og brænder med et spørgsmål, men ellers så vil jeg sige tak for jeres tid. Det er dejligt, at I lytter med og kommer med spørgsmål til os. Vi holder et lignende webinar igen til foråret, regner jeg med. Det kommer i kalenderen, når vi har fået styr på datorerne. Og så skal vi selvfølgelig nok kommunikere det ud. Tak for nu, og som sidste note, så giv os endelig noget feedback her i chatten, hvis der er noget, I tænker, vi kan gøre bedre, når vi holder de her webinarer, eller I har idéer til emner, vi kan tage op næste gang, så send dem endelig afsted til os.